Så bikerytter. Alpecin, det er Königman. Jeg tror, det er Van den Bossche igen. Julien Vermote er det, tror jeg. Den belgiske veteran. På toppen af stigningen. Van den Bossche lukker. Van Uden er gået ned bag Bardiani-rytterne. Nu kommer Polsi Kometa også med Giovanni Leonardi. Og Cerizza er vel ham, de kører for igen. Læg mærke til Jacob Maresco. Der dukker han op, den lille italiener. Han blev nummer 2 her sidste år. Han kender afslutningen. Lang spurt fra Alexander Selby, tror jeg. Alexander med de lange ærmer. Som kommer med en lang spurt. Det er langt udefra det her. Han satte sig stort. Danskeren fra Åben Rå. Nu kommer Bardiani og Cerizza med stadigvæk Selby fra front, som jagter en sejr her i CLM-tur. Stadigvæk Selby med de løse ærmer. Nu kommer Van Uden. Træd Selby. Træd. Maresco kommer. Ja, vi ved det ikke. Ja! Vi ved det ikke. Jubler han. For tidligt. Ja. Han skal kaste cyklen. Det skal han. Han havde hænderne oppe og... Sikke et nummer. Alexander Selby. Og han tror ikke juble. Han tror selv på det. Nu får han det at vide, tror vi. Han kører i fantomdragtvogn. Morten Nørtoft, der er forbi. Det forklarer de lange ærmer. Vi skal lige se den igen, tror jeg. En lille bitte og fantastisk angreb, han laver. Et vildt nummer. Og det betyder også, at han har gode ben, fordi hen over kanalen der, og så have positionen, og så køre kontra, mens de andre lige skal tøve. Det var Maresco og Van Uden, der kom rasende stærkt på de sidste meter. Vi vil rigtig gerne se billedet. Og her kommer hans angreb, og det er jo et fantastisk angreb. 100% her. 10 meter har han. Og han holder en rigtig linje. Indersiden her, hvor den lige kurver lidt højere. Ja, de 10 meter er blevet til 12 meter. Og så kommer Gleb Cerizza. Det er svært at se heroppe fra nu. Ja, Van Uden og det er faktisk Cerizza, der kommer... Ja, det er ham, der kommer tættest på, håber jeg. De kunne vel godt stoppe. Hvad siger vi til det, hvor nu får vi den her? Han har hånden i vejret der. Ja, det er en fejl. Ja, sikkert sejr. Ja da! Yep. Alexander Selby vinder sidste etape af CLM-tur. Og Van Uden kommer her, bliver først 4, Maresco 3. Et frækt move, han laver. Ja, det er det, og det er altså få 10-12 meter på det tidspunkt. Han går all in. Han sat så stort. Ja, altså hans yndlingsløb, det her. Hans enden sejr. Var det mor og far på mor? Ja. Han fatter ingenting. Hvad skete der der i spurten, Kasper?